Jeg vil nu lige vise, hvordan at man kan tage et led af uret. Hvis du tager uret og lige vender det om, kigger på bagsiden, så vil man kunne se, at der er nogle pile, som markerer i hvilken retning af de her sådan, splitter, de skal trykkes ud. Og det kan så se, at det er nedad. Så tager du en tegnestift og et eventuelt stykke pap, bare for at gøre det lettere. Trykker tegnestiften op igennem pappet, så har du sådan lidt støtte. Du kan også bare gøre det uden pap, men det fungerer ret godt med et stykke pap. Og så sætter du så tegnestiften hen mod splitten og trykker splitten ud, som sagt, i den retning, som pilen viser. Det var den ene split. Skal du tage 1, 2, 3 led af på den ene side, 1, 2, 3 led af på den anden side. Nu tager vi bare et led af og trykker så den næste splitter op i samme retning. Smutter, prøv igen. Og op med splitten, af med ledet. Når du så skal sætte splitten i igen, så skal den selvfølgelig i fra modsatte side. Altså der hvor pilen viser i princippet, at den kommer ud. Så der tager du splitten og sætter i. Og splitten har en sådan en stop dims i den ene ende, så den skal i til sidst, for at splitten kan komme i. Sådan der, og så tager du lige noget hårdt og trykker splitten ned på plads. Voilà, det var det.